Ja, jeg vil fortælle om lys som partikler og lys som bølger, og sammen med at fortælle om lys som partikler. Lys som partikler kaldes også fotoner, og til at beregne fotoner som de kunne man benytte den her form. Og den hedder E-foton er lige med Plancks konstant gange frekvensen. Fotoner de har en masse, man kan beskrive som en energikvant. Det er det samme som en energimængde. Alle stoffer har linjespektrums, og man kan se de her linjespektrums ved stofferne, hvis de er i gasform i et gasudladningsrør. Hvis man kigger på det her gasudladningsrør, mens det er tilsluttet højspændingskilde, og hvis man så kigger igennem et optisk kilder, kan man se disse linjespektrums, som der stof har. Hydrogen har nogle bestemte linjespektrums, og natrium nogle andre, og det karakteriserer hvert stof, kan man sige. Det er det samme som et fingeraftryk på et menneske. Man kan godt forklare disse linjespektrums, men man har svært ved at få atommodellerne til at passe sammen. Bohr fremsagde derfor nogle postulater i 1913, som skulle danne baggrund for en ny atommodel. Og den første postulat, som er beskriver den stationære tilstand. Et atom kan eksistere i en bestemt stationær tilstand. I hver stationær tilstand har atomet en bestemt energi. 2. Frekvensbetingelse. Ved overgangen mellem to stationære tilstande med energierne Em og Em kan atomet absorbere eller emittere en foton med energi. Og vi har så derfor disse formler, hvor det her er den første fotonenergi, og så E-foton er lige med Em minus Em. Atommodellen så således ud. Dette er atommodellen for hydrogen, det vil se, at der er en foton inde i kernen. Det her er så nogle energibaner, eller skaller, hvor elektronerne ligger i. Vi kan se, at hver energibane har en bestemt energiniveau, f.eks. 13,2 her, og 13,2 her, og 13,6 og 12,75. De har forskellige energier. Det her, det er niveauet yderst, som er det samme som bane 1 NI. Vi har den her formel, som bestemmer energien i de her baner. Og formlen hedder minus Plancks konstant gange med fysisk i vakuum gange Rydbergs konstant divideret med banen i M. Ja. Her på tegningen kan vi se, at der var en elektron, som sprang frem og tilbage. Og dette kan ske ved emission. Emission taber elektronen energi, som ses på figuren. Den kommer senere. Den vil derfor falde ind i en tilstand kortere fra kernen. Den tabte energi vil derefter udsendes som en foton. Som vi så før, så havde hvert stof nogle bestemte energibaner. Som vi kan se på figuren her. Når en elektron er her, så springer ind, som sker ved emission, så vil den udsende en foton. De her energibaner vil derfor hele tiden have den samme energi, og den energi, der vil udsendes, passer til det. Så når hydrogen har en elektron, som falder ind mod kernen, vil der udsendes foton med en bestemt bølgelængde altid, i forhold til hvor den springer hen. Og derfor har den en bestemt linjespektrum, og natrium har et andet, osv. Absorption. Ved absorption vil der skydes energi ind i banerne i form af en foton med en bestemt energi. Elektronen vil optage energien, og det så længere væk fra kernen. Ja, på den her figur, som er et ung 4,3, ser vi først absorption øverst. Her ser vi, som der var beskrevet før, en foton, der indsendes til kernen. En elektron det er så en bestemt mængde energi. Når den her elektron, som ligger i energibane 0, og har elektronmål 0, som modtager den her energi, vil den rykke i en bestemt energibane. Den her energibane vil så være til energien, så hvis den modtager, lad os sige, 5 elektronvolt, vil den ryge ud i den her bane, som har præcis 5 elektronvolt. Ved emission har vi en exciteret elektron, som ligger her. Lad os sige igen, at det er en bane med 5 elektronvolt. Så vil den så søge tilbage mod det lavest mulige energiniveau, som er i inderste baner, og vil derfor udsende en foton med 5 elektronvolt, og den vil så gå tilbage i tilstanden, hvor den var med. Hvis vi kigger videre, har vi også nogle energiniveaudiagrammer, som viser det her. Her har vi de yderste,
hvor vores elektroner er exciteret. Når de så vender tilbage, her, hvis vi forestiller os her ved kernen, det er fx hydrogen, så kan de gå flere veje. Hvis den for eksempel først er energibane 6, kan den gå den her vej, og så videre ned her, og videre ned her. Eller den kan tage springet i 1, og så videre. Så det afhænger af, hvilke fotoner, f.eks. hvis den går den her vej, som jeg viste først, så udsendes der også 3. Mens hvis den tager en vej, så udsendes der 1 foton, men så med en større energi. Ja. Lys har også egenskaber som bølger. Og hvis vi først kigger på afbøjning. Hvis vi forestiller os en dør, hvor man åbner den, så ser man sådan, at kommer lys ud. Så ser vi, at lyset ligesom har en vinkel større end selve døren. Og det er fordi, at lyset afbøjes. Og det beskriver Huygens princip. Her. En bølge udbredes ved, at der for hvert punkt på bølgefronten til enhver tid udsendes en ringbølge. Disse ringbølger danner tilsammen den nye bølgefront. Det er samme måde, som vi forestiller os en dråbe falde i vand, og vi ser de her ringbølger spredes. Det kan også gøre med lys i forsøg med laser, hvor man fx har et meget lille hul i en plade, og når man så sender laserlyset ud, så vil der forekomme nogle røde cirkler af kugleringe og bølger ud. Lys kan som andre bølger også danne interferens. Interferens opstår, når bølger ligesom svækker eller forstærker hinanden. Og ved interferens snakker man om, at når 2 bølger mødes, interfererer de og danner en resulterende bølge. En resulterende bølge, som vi har formlen ned af her, er lige med summen af de 2 bølgers udsving. Hvis vi tegner udsving af de 2 bølger, Y1 og Y2 gælder denne formel. Og videre. Ved lys som bølger snakker vi også som brydning. Når vi snakker om brydning, så er det fx, hvis nu at vi forestiller os en vandoverflade, hvor vi har sollys ned igennem, så hvis det så rammer ned i vandet, så vil den her lysstråle afbøje, som vi kender det. For at kunne beskrive brydning, bliver man først nødt til at beregne brydningsindeks. Så beregnes med denne formel for N er brydningsindeks, og C er lysets hastighed i vakuum, og V er hastighed i bestemt stof, som vand eller jord eller noget andet. Brydningsstof for lys er den her, som hedder sinus til indgangsvinkel, divideret med sinus til udgangsvinkel, er lige med brydningsindekset for det ene materiale, divideret med brydningsindekset for det andet materiale. Hvis vi tænker på eksemplet til før, så har vi indgangsvinklen, altså lysets vinkel i luften ind mod vandet, divideret med indgangsvinklen, altså vinklen mod vandet, og lige med de her brydningsindekset 2, som jo ligesom er vandet, divideret med brydningsindekset for luften. Vi lavede nogle forsøg med det her, hvor vi havde en lille lyskugle, der pegede ind mod nogle klodser, hvor vi så, målte de her vinkler, og så vidste brydningsindekset for klodsen og luften. Sådan der fint. Lys fungerer også som bølger ved spejling. Når vi snakker om total refleksion, er det hvis vi har en lysstråle, som peger ind på en klods, og så reflekterer med samme vinkel, som den faldt ind. Og vi har en formel for det, der hedder her. Sinus til grænsevinklen er lige med brydningsindekset 2 divideret med brydningsindekset. På samme måde som før, vi kan være med brydningsåret, lavede vi også nogle forsøg med det her med nogle klasser, hvor vi havde nogle lyskilder, hvor vi prøvede at opnå total refleksion. Hvis vi så nåede ind for grænseværdien, så opdagede vi brydning, som var ligesom det der foregik